Gustav, du er anfører for Hersted Vesterskole. Ja, det er. Det var en hård kamp, vi var igennem sidste kamp. Ja, det var det, synes jeg. Det var en godt spillet kamp for begge hold, synes jeg, men vi tog det sidste strå i sidste ende, kan man sige sådan. Hvem har I at takke for det i virkeligheden selv? Jeg synes, målmanden gør et rigtig godt arbejde. Han redder to. Det afgørende spark, der redder han. Ja. Så det er rigtig flot af ham, synes jeg. Han går kun i 7. klasse. Der er stort pres på ham og sådan der. Så det synes jeg er rigtig flot af ham. Hvis du sagde noget om, at I har fået et gule kort, har I snakket om at undgå gule kort i dag? Ja, det har vi. Han siger, at det er meget vigtigt. Hvis du får et gule kort, så er kampen tabt. Sådan ser han på det i hvert fald. Ja. Hvor spiller du fodbold henne? Jeg spiller AIF. Kender du jeres modstandere? Nej, det gør jeg ikke. Jeg kender ingen af dem faktisk. Aldrig hørt om. Jeg vil selvfølgelig vædde på det. Tror på, at I vinder. Det gør jeg i hvert fald. Det regner jeg også stærkt, at vi gør. Tak for det.